Et opfølgning på sidste video. Det er ikke så godt. Jeg var måske lidt hurtig til at sige, at jeg var sluppet heldig fra det. For det er jeg bestemt ikke. Det har kostet en fisk, som var meget slemt tilredt efter på grund af bakterier. Hvorvidt den har haft det før det gik galt, skal jeg ikke kunne sige. Den er i hvert fald død. Så ja, det er sgu lidt øv. Har 4 fisk, der har sår i nogle grader, og 2 i sådan lidt svær grad. I kan fange den her. Så har Shiven, den har noget nede på gatfinnen. Goskin har også nede på gatfinnen, og der har spredt sig op af kroppen og lidt ned på halen. Så det er faktisk den, der er værst. Så er der min Tancho Shore. Han er en sigel på siden, når den kommer rundt. Har behandlet det et par gange. Antitor ser ud til at have stoppet det. Og så er der den lille Kohaku, som har et... Ja, det er egentlig bare et rødt skilt. Det er ikke skæld. Det jeg har gjort de sidste par dage, eller den sidste uge, egentlig siden videoen, det er, at jeg har behandlet med Cytofix, for at ligesom tage problemerne. Men da der ikke var nok, skal man sige, go i det, og ikke rigtig så nogen bedring, så er jeg nu gået over til Supertabs, i sådan en blanding, at det slår alt med. Filter, alt. Og det er bare sådan der. Jeg vil hellere have, at fisken overlever, end at filteret overlever. Filter skal nok få gang i igen, sådan forholdsvis hurtigt efter. Så lige nu, i går, der fik de en helt Supertab. Og jeg mener, Jesper fra Køjoasen sagde, at det var omkring 0,26-0,28 blanding, som er, det er en stærk blanding af de her Supertabs, som slår alt ned. I dag har de fået en halv tabs. Jeg har lige tømt vand af, og så har de fået en halv tabs, og så fylder jeg vandet stille og roligt op igen. Og det er planen, at de skal have Supertabs en halv Supertab hver dag den næste uge, for ligesom at slå alt, hvad der hedder bakterier, slå alt, hvad der hedder infektion, sådan nogle ting ned. Ja, det er lidt øv. Men måske jeg skulle have gjort det fra starten af. Så kunne det være, at jeg kunne have sparet nogle fisk, så at sige. Hvis jeg havde slået ordentligt ned fra starten af. Hvis planen er, at Supertabsene de virker, og fiskene sårene de stopper, og der ligesom kommer styr på det. Men hvis der ikke gør det, så hedder det Chloramin T. Jeg kender ikke doseringen nu. Jeg ved godt, at den her standarddosering hedder 3,3 gram per 1000 liter. Men jeg ved også, at man godt kan behandle kraftigere med det, så det skal jeg lige finde ud af. Fordi alt skal slås ned med. Og forskellen på Chloramin T og Supertabs, det er, at Supertabs tager alt, hvad der hedder bakterier, hvor Chloramin T det tager bakterier og virer. Det vil sige, hvis det er en virus, så slår den også det ned. Ikke at den fjerner det, det tror jeg nok ikke den gør, men den slår i hvert fald virusen ned. Jeg tror ikke det er en virus. Det er i hvert fald ikke KHV. Det er jeg ret sikker på. Men jeg har overvejet, om jeg skulle ofre en fisk, bare for at være sikker. Men der er ikke nogen tegn på, at det er KHV. Der er ikke noget blege gælder, indsunkne øjne eller sådan noget ting. Og de dør ikke som fluer, hvilket de burde ved de her 24-25 grader, hvis det var KHV. Så jeg håber stadigvæk bare, at det er et eller andet bakterieproblem.
Og det er så, jeg kan sige, det næste. Jeg har jo snakket med et par stykker om, at det her bakterieproblem, det bliver slået ind under bakterietryk. Det har det ikke noget med at gøre. Det har ikke noget med bakterietryk at gøre. Det har noget med forkerte stammer af bakterier at gøre, og for mange af dem. Og dårligt vand er bare... Det starter bare alt dårligt med bakterier. Der er simpelthen, der bliver snakket for lidt om de her bakterier, og jeg ved, der er flere derude, som indimellem døjer med bakterier, som ikke siger noget. Og der bliver snakket for lidt om det. Fordi når vi ikke snakker om det, så kan vi ikke hjælpe hinanden med det. Nu fik jeg heldigvis fat i Jesper fra Køjoasen, som har styr på det med bakterier. Så det sætter jeg stor pris på, at jeg har kunnet trække lidt på den erfaring. Og jeg må sige, jeg vil 100 gange hellere have parasitter. Fordi det ved vi hvad er. Det kan vi se. Vi kan se hvad der er for nogen. Vi ved hvad der skal behandles med. Bakterier, det er sådan lidt... Alle bakterieproblemer bliver ligesom skubbet ind under samme tæppe. Selvom det overhovedet ikke burde. For der er forskellige bakterietyper, der skal have forskellige behandling. Men Supertabs er godt. Det tager stort set alt, hvad der er bakterier. Så har jeg noget gammelt noget. Man kan ikke købe det mere. Furapond. Det aktive stof er blevet forbudt i EU. Men det tager også alt, hvad der hedder gram-negative og gram-positive bakterier. Ja. Og så er der Chlormin T, som tager bakterier og virus. Jeg satser på, at Supertabsen kan tage det. Så det er lidt jeg har også sat nogle fisk til salg. De er ikke til salg. Ikke pt. Det kan være om en måned eller 2. Men så er sæsonen ved at være slut. Og måske ikke det bedste tidspunkt at flytte fisk på. Så det kan være, at de først kommer til salg næste år. Ja, jeg kan ikke sælge fisk, når det ikke kører. Også selvom de fisk, der er i dammen, jeg har sat til salg, som ikke viser tegn på noget. Så kommer de ingen steder fra, at der er styr på det her. Og det er træls, men skal i gang med vandskifteskåret tændt for vandet. De små, ja, de kører bare. Filteret er oppe og kører igen, er ovenikøbet op på samme fodermængde, som inden det her det gik galt. Ja. Så når jeg er færdig med de der tilbage til bakterieproblemer, når jeg er færdig med at behandle med Supertabs eller Chlormin T, eller hvad jeg nu ender i, så skal de bombes med det her. Det er gode bakterier, som ligesom skal sørge for, at balancen i vandet falder til den gode side, i stedet for til den dårlige side. En træls opdatering, men jeg synes, at jeg er nødt til at dele den med jer, fordi at der skal noget mere fokus på det her bakterieinfektion, i stedet for at vi bare skubber det ind under bakterietrykket, for det har sgu ikke rigtig så meget med det at gøre. Ja. Træls, men kedelig opdatering. Der kommer nok en video mere om et par dage, når jeg ligesom har set, hvordan det her det går. Og så skal jeg da ryddet op i det her kaos her. Ja. Kan I have det godt. Vi ses næste gang.